du laver alt for mange lyde, mand. Du prøver bare at tilte mig. Du kan ikke. Du kommer ikke til at tilte mig igen. Jeg er fucking sulten, mand. Spis de fucking lort, mand. Nå, hallo? Jakob, du caller, kom. Mert, han har callet. Fuck det, vi går bare sådan, nu går vi ikke B. Hvad er det for en caller, vi har her, man? Han er forvirret af sig selv. Kører I ud, eller hvad? Ja, Jeg vil ikke CT så. I skal selv holde øje med jungle. Der er en under! Han døde. nice info, han er under, han er over, mand. Okay, din far, Hvad? Nej. Han er så stresset, hvor du varm, Olaf. Du lavede 3, Olaf. Sindssygt. Skal vi gå B nu? Ja, vi. Midt, så får I lige en smoke her. Det køber vi ikke. Ja, selvfølgelig køber vi det. Lige vundet. Det var Mini, han køber ikke på vinderunden. Nej, selvfølgelig ikke. Han er kold nu. Det er fint, det må han godt være. Jeg bliver Mini. Kommer Mini. Kommer. Ja, vi kan plante så vi kan få ekstra penge. Ikke rigtig sidst, eller bare plante bomben først, eller plante bomben først, så vi kan få penge. Du er for langsom, Mert. Du er helt sejt, at du kan plante, og så går ind i det klamme hjørne der. Money. Jeg skal lade være med at Den land. Så du smukt, eller er det sat smukt? Det er min, din den er dernede. ind på to på. Hallo! Det her spil, det er vildt. Der er en på side. Sindssygt. Sidste dag. Der ligger en der. Hvem har scouten? Nej, kom. Den hedder Boom Headshot. Boom head, ja. Den er boy. Han flasher lige alt. Okay, sygt sted at smide bomben der. En under. Jeg kommer ind til dig, Jakob, med pack. Ja, Hvad skal du gøre? Lad mig lige popflash dig, jeg kom. Trappe, under. Nej, det er lort. Jeg kan ikke se, jeg vil. Nej, den springer bag dig. Trap, en til dig. Baller. Sindssygt flash den der. Den flasher ingen. Oha! Sygt, det var meningen. Det ligger en inde i paladsen, det kan være. You never know. Er det brænder? Der er en CT bag box. Ticket. Han er ramt. Jeg har ham. Okay, hvor er du varm, Mini? Nu dør de. Nå, det er meget. Sidste Palace, eller hvad? Sidste oppe i Palace. En der er på Palace. Nej, 2 meter. Jeg har en M4 her. Er der nogen til at have den? Sindssygt skam. Gamer der. Skal I bruge den til noget? Så er han. Fuck, du blokker mig, mand. Jeg har en crossed. Under trap. Stop! Please! Ej, den timing. What? Slukket mig. Ja, kast! Hold den! Højre! Kom igen. Det gør den. Nej, det er sidste billede, der lægger. Vi har midten for dig. Galt, jeg er skræmt jo. Altså, det er jo kritisk det her. Jeg kommer til at se. Jeg hører ham. Jeg kan ikke se. Det er mig, sorry. 10 simpelthen, altså. Sorry. Højre side, vand. Sindssygt. Jamen, Jeg vil også have en scout med. Okay, du får en næste runde. Men jeg skal ikke finde en til næste runde. Jamen, jeg kan mærke, den bliver god. Hvorfor mister jeg mit våben? Havde jeg ikke et rigtigt våben lige før? Er det med vilje, Mini? Hvad laver du, mand? Jeg kan kaste en granat. Nej. Ej, kæft, mand. Hvor er det dårligt. Trap sidst. Og 2 tilbage. Det
det der med. Så igen. Jeg går med dig, Mert. Så kan jeg lige støtte dig. I need your støtter. Hvis I smukker jungle, ikke? Så skal I bare holde stærkt. Sygt muller. Kig nu, løb! Okay, min flash er Han stikker. skyder mig. Okay, jeg løber ud nu. Her, Mert! Mini! Okay. Don't do it. Er du klar, Mini? Er du klar? Okay. Han var helt inde. Ja, der. Jeg fik ham med 96 for at tage mit skud. Sådan, du har meget damage. 1-1-1-1-1-1. 1-1-1-1. Wow! Nej, det er så tæt på, mand! Jeg kaster en flash på en. Jeg skal ikke gøre med den over. Jeg skal bare vente. Jeg tager den her decoy, så kaster den på en. Jeg skal ikke gøre med. Nej, jeg købte en flash. Fuck det der, man. Jeg skyder bare, man. Fuck. Jeg kan ikke se. Det kan være, den her nade, den skader ham med en. Jeg flasher kort. Smoker den, jeg bliver blokket, så jeg smoker nok under. Flasher kort igen. Jeg stod i hjørnet der. Der er ikke nogen på kort. Så det var B. No 1-1-1. Smuk lige window. Okay. Mert? Nej. Kan I ikke lige tage pack med her? Det hjælper med. Nej. Okay. Hej. Der er en short side. Han bukker sig simpelthen, den lille college. Jeg Ja, holder hvad kort. Ved du hvad kort er? Så er der kort. Nu dør jeg. Okay, det er sygt, det skete. Fuck. Kort! CS er et horror game. Det er for Jakob, mand. Det er der sådan, når han bliver smidt ud snart. Prøv at se mine penge. Nej, Jakob. Prøv at se, hvor mange penge jeg har. Hey. Hvor er du kun henne? bruge dækkel, Jakob. Du har, oh my god. Jakob, det er tid til at blive ældre. Ikke det der mere. Det er ikke pushet. Det er bare det. Har I fået sejt, eller hvad? Wow. Jeg ved ikke engang, hvordan han fik mig. Trappen den skubber. Oh. Jeg så ham. Op på stærkene. Hvorfor fanden skal han også være så lang tid om at pike, man, om det? Jeg satte min sensitivity helt ned på 1,1. Helvede Mini, så går du bare ind foran. Der kommer en mand! Sorry, jeg kigger. Der ved jeg ikke, der er en kort. Ej, hvor skal jeg svinge min mus mange gange på den her musmål. Ej, shit. er I med her? Mert! Oh my god! Du står bare i kastepumpen. That's crazy, man. Nej! Hov. Ups. Nu håber jeg taber mig. Det er sindssygt. Jeg tror meget det der, ikke? Lige meget. Det er fucking lige meget, Mini. Det blev lige blokket, sagde han. Ja. My fat body couldn't. De kommer nu. Hvor har Rema 1000, mand? Du bare flækker Rema 1000. Tak til Palace. Der er en til ude. Pallas også nu. Sindssygt Hvor over. rammer min skud hen, mand? Nej, en CC. Ham i hvert fald. Sindssygt. Der er en mere CT. stadig. CT og så stærks. Eller, okay, sådan der CT. Han har 1 HP. Kommer jungle. Bare hold, mand. Bare hold. Hvor holder du ikke bomben din? Du har defuse kit, mand. Det er sådan ham. Du får 100 kroner mobile pay, hvis du slipper. Ah, slej. Altså, du skal ikke defte den, jo. Det var, prøv at den her runde. Nej, jeg vil have Kigel tilbage. Tag den lige, mand. Den her runde var mere værd for ham end 100 kroner på mobile pay.
ses, mand. Jakob. Lad mig lige få de der tilbage igen, Jakob. Nej, ved Det er din, lol! Ah! Hold. Okay. Der er magi, mand. Magic in the air. Magic in the air. Der er en ramp. Der er 3 ramp. Ja, vi ses. Der er en palace. Så er der nu, Olaf. Close. Jamen, Ramp. Sandwich. Ramp begge. Begge to ramp. Granat, please. Mini going. Og hvis du taber, så er mine 100 kroner... Så. Jeg kan godt lide hans mate. Han skød der ikke. Han kiggede bare. 60. Er I sådan midt push her, eller hvad? Nå, okay. Nå, det var bare for... Ej, det er for sjovt. I'm farming. Ramp mig. Okay. Kom nu, kig på mig! Fast! Kom! Ah! Kom nu! En, der er low top mid. Bare skyder ham i lille tåen, så dør han. Så falder han. Bang! Også ham der. De er nok løbet på. Bomb has been planted. Stand up. Der er en baby! Nej, Jakob! Han plantet B. Husk, der er en, der er low. Jeg tror, han er her, eller sted. Kommer en baner, mand. Det er ham, der er low. Nice. Sej til jer! Hjælp! Ah! Jakob der! Ah! Lad ham. Backside, venstre side. Den sidste! Jeg havde ramt Jeg har kun 63 på ding. 63 på ding. Ja, tak. Hvis du bare har dænget ham en gang. Ding. Jeg skød 2 andre. Hvad har... Nej. Mirage part 2. Det siger jeg skød. Så jeg sørgede for, at jeg døde midt. Gjorde jeg? Det er fordi, du hoppede op og stod deroppe på korten, og så taber du bare ham der løber ud, og så kom Ja. du der og taber mig. Nå, har vi købt allerede? 3 meter eller sådan noget. Prøv at se min livsap. Jeg har ikke lyst til at kigge. Du hælder I bare med at dø på midten. Er det bænken? Det er noget med. 2, en close con og en oppe. Er han ikke forbi? Pas. Jeg satser. Han kan godt være gået low. Where he at? Oh my... Nej, Zach! Det skulle da med vilje, ikke skyde. Hvor er du lort? Hvor er du Hvad lort? mener? Jeg skød sgu da ikke med vilje, hvad mener du? Nej. Så kom. Wow. What? Nej, hvor er du lort? Nej, hvor er du What? Det rammer ham sgu da. Nej. Ja, lige så. Han kommer nu! Øj, du skrab. Shh. Bomb has Jeg been kan planted. ikke. Han har 3, Han når 2, det. 1. Bomb has been planted. Ikke nogen one-shot, den der. Ja, du er så god, så. Hvad mener du? Jeg kan ikke skyde ham med det shotgun, jeg kan ikke dræbe nogen. Meget god. Jeg kan ikke høre dig. Jeg kan ikke høre dig, Jacob. Okay, Jacob, du er god. Jeg ser op til dig. Jeg håber, mine børn bliver så gode til at som dig. Wow, Jacob, det var en joke, man. Rolig, skal ikke blive sur. Nej, det var... Sikker på, at der er nogen heroppe bag. Hvorfor står vi og bare skyder så? Jeg ved ikke, hvorfor I kom derovre. Det lød som om du hygger dig. Jeg er ikke til ramp. Nej, Palace. Matt har ikke penge. Matt har ikke skud. Okay. Nej, hvor dårligt, mand. Igen! Jeg kiggede på dig! Igen! Mini-leon. Igen, Sat. Du er så god. Jeg har ikke været død 13 gange, Jacob. Og kun dræbt 19. Jeg kan ikke høre dig. Det er så sygt, Jacob, du bliver tiltet. Jeg kan se det, må du kigge rundt på. Men jeg fuck ham der, men jeg skal nakke ham. Ja. En til. 5.000 eller nu. En med. Kort Sat. Au, mand. Jeg synes bare bag, de små bøsser. Jeg tror også. Min flash blev til net. Han er der. Det er Var Pat. det også for sjovt, det der? Var det meningen? Jo, Mert, han fik ham! Mert,
Hold da vindue. Kigger der. Det er Jakob, man. One day, he will be like me one day. God til at spare på det spil. Nej, han tænker bare, one day. Du er god til at ikke at skyde nogle headshot. Hold da kæft, Jakob. De er ude, de er ude. Så må du skyde dem jo. Der er en Palace. Han er low ham der på Palace. Olof redder mig. Nej, så går han bare ud og crowdshooter, mand. Gå mini. Nå. Wow, bung bung. Det er også den fucking nørd, mate. Jeg fik ham med 34. Her, Jakob. Her. Nu har han været intet liv. Ligge. Ja. Den der deagle, den er god. Den skyder ikke skævt. Okay, Mert. Nå. Der er to. Hey. Kig på mig, kig. Midt af smoke, jeg kan ikke se noget. Løb. Hop, løb. Og så Nej, hop. så er der en, hop der der, holder... Nej. Jeg får ingen info, mand. Jeg løber kort. Wow! Ja, du laver alt for mange lyde, mand. Du prøver bare at tilte mig. Du kan ikke. Du kommer ikke til at tilte mig det her igen, Jakob. Ja, bare når du nævner det der, så er du tiltet. Nej, jeg siger det bare til dig, så du ved, du kommer ikke til at tilte mig. Så er du god til at spare på dine penge. Ja. De er ude. Jeg kan ikke sige noget. Nej, han har scoutet mig. Sindssygt. Wow. Nej! Ja. Havde vi pigget sammen med at få ham der ramp, og så ham Palace. Rampen. Se. Godt mini carry. Jeg fik 2 kills. Jeg fik også 2. Så må jeg sat også fået en. Damn. Underligt. Nej, det var mig. Men jeg flasher. Det kunne jeg se. Nej, det kunne jeg så ikke. Nej, kig nu! Top mid. Flash. Ind i væggen. Ja, jeg kører noget. Top mid. Midt Okay, er triggerbot. Mid, rigtig low. Jeg kan ikke se noget. Åh, kæft, mand. 2B. Gå efter den. Hvad er det der? Nej. Der er 7 lapper, mand. Åh, det var forkert. Skal vi ikke lige få den der vote væk? Sindssygt. Der er en top mid. Er du med, Jacob? Jeg nader der. De går kort. Din ben. Din ben, ingen køkken. Nej, jeg er ikke med. Jeg har vundet ham. Han er med. Og dør alle sammen. Okay. Det i ens fritid er ret usejt. Okay. Mini, jeg kan ikke høre dig. Du har ikke 119 af det her. Du har ikke 84. Mini, du kan ikke dansk.